Man gør sig selv en stor tjeneste ved at prøve at finde sin hylde. Øh, fordi det er en fed følelse, når man, når man føler, at man har fundet et sted, hvor man laver noget, man kan finde ud af. Det med at finde vej til, til det sted, jeg er nu, det er ikke noget, der er, der er noget, jeg har vidst øh, for et år tilbage. Altså det, det, er lidt, det er lidt noget, der er kommet, og jeg har fundet ud af, at herover er der noget, jeg godt kan lide, og her er noget, jeg måske knap så godt kan lide. Øh, lad os prøve at arbejde os over i den her retning. Øh, og jeg kommer tættere og tættere på, på det, jeg mener, som gør mig lykkelig, og det er jo fedt. Der gik faktisk ikke særlig længe, før jeg følte, at det, det her det var min hylde, og det var her, jeg hørte til. Jeg synes, jeg mødte nogle folk, som, som jeg med det samme som kunne se, at jeg havde et form for interessefællesskab med. Man skal altid vælge efter interesse, fordi at det, det er tre eller fem år, som bliver rigtig, rigtig lange og hårde, hvis man ikke vælger det, man brænder for, eller det, man i hvert fald tror, man brænder for. Jeg valgte jo også sådan lidt i blinde i starten. Jeg skiftede til fysik, fordi at, øh, matematik var meget abstrakt for mig. Øh, og jeg tror, jeg havde brug for noget mere jordnært, kan man sige. Ikke at fysikken er vidt jordnær, men altså, den er mere jordnær end matematikken var for mig i hvert fald. Øh, og så synes jeg, at eksperimenter var helt fantastisk spændende. Øh, og det får man lov til at lave masser af op på fysik, hvis man har lyst man skal finde ud af, hvad man interesserer sig for, og så skal man ikke være bange for at forfølge det. Og man skal, når man søger ind på Aarhus Universitet, eller et universitet, så skal man virkelig tænke på, hvad man interesserer sig for. Man skal fuldstændig lade være med at tænke på, hvad man kan blive. Fordi man kan altid blive noget, også selvom der er finanskrise. Selvfølgelig skal man øh skal man tænke over, om der egentlig er jobs i det, man laver, og om, om det vil være sådan et rationelt valg. Men jeg vil også klart sige, at man bliver nødt til at vælge med hjertet til sidst. Øh, fordi i sidste ende, så er det altså ikke, om der er jobs på den anden side, der får dig igennem et fem års universitetsstudium. Det er altså, at du har øh, en passion for det, du laver, og et engagement i det. Jeg spekulerede rigtig meget over det der med, hvad jeg kunne bruge det til. Det var meget centralt for det, jeg valgte, og fandt så ud af hen ad vejen, at... Man kan bruge alt til lige det, man vil. Bare man finder ud af at gøre det rigtigt.